Hvis du er i tvivl om, hvordan du kommer videre med dit liv, så kom med ud at sejle gennem Platypus. Vi hjælper unge videre i job og uddannelse. Få en spændende oplevelse til søs og få et nyt syn på dig selv og din fremtid. En søpraktik er en oplevelse for livet. Hør vores praktikant Robert fortælle om, hvad han har oplevet i sin søpraktik. Som praktikant ombord på en af de her skibe kommer du til mange forskellige lande. Her som et eksempel, hvor vi passerer Norges kyst. Skibet her er et stort fragtskib med mange forskellige motorer i maskinrummet. I maskinrummet er der mange forskellige opgaver. Her som et eksempel, hvor du kan få lov til at være med til at gøre mange af de forskellige dele rene. Udover det kan du også få lov til at tjekke olie ombord. Du får altid dit eget kammer, og som regel også med bad og toilet. Du står selv for rengøring på kammeret og også toilettet. Når man er i havn, så arbejder man. Og når man sejler, er der fritid, som her, hvor du kan stå og nyde udsigten ud over åben hav. Du kommer til mange forskellige havner undervejs. Det er sjældent muligt at kunne komme i land, da havnene ligger langt væk fra byerne. Der er masser af arbejde, når skibet er i havn. Som praktikant kommer du til at arbejde sammen med filippinerne på dækket og i lastrummet. Når skibet er i havn, er det praktikanten, der har ansvaret for elevatoren. Elevatoren fører lasten op og ned til de forskellige dæk. Filippinerne, når du er ombord, der taler man engelsk. De er ikke så gode til engelsk, så det bliver mest sådan noget så brokken engelsk. Men de fantastiske mennesker, de er altid glade, og de vil gerne vise dig, hvad du skal lave ombord på skibene, så du ikke er helt alene. Hvis du sidder og tvivler på, om du skal tage afsted ombord på en af de her skibe, så kan jeg anbefale, at du skal tage afsted. Det har givet mig store oplevelser ombord på de her skibe her, og fået mere selvtillid, efter jeg kom hjem, og jeg besluttede mig for, at jeg vil tage en uddannelse som sømand.